der er mit hovedområde. Og jeg blev bedt om at holde det her foredrag af Rasmus Hommøller, og jeg fik sådan lidt lov selv at vælge emnet, og jeg kan også lige sige, at det er en stor ære at få lov at være tilbage her i foreningen. Jeg tror, jeg kan faktisk ikke huske, om det er måske op mod 10 år siden, jeg sidst har holdt et foredrag, så det er skønt at få lov til det. Men vi blev enige om, at jeg skulle fortælle lidt om nogle af de projekter, som jeg har været involveret i nede i det indiske ocean, og mere specifikt den arabisk-persiske golf, og gerne noget med hajer. Og der havde jeg noget på lager. Blandt andet har vi rodet med det, man kan kalde, eller nogen har omtalt som værende verdens smukkeste haj. Og det vil jeg gerne fortælle jer lidt om. Så noget som forskning, det er jo ikke noget, man går og laver alene, i hvert fald ikke længere. Så der har været en hulens masse mennesker med til at producere de resultater, som jeg vil fortælle om i dag. Og jeg er bange for, jeg har glemt nogen, så det er ikke alle, der er med på den her oversigt, men det her, det er nogle af de centrale personer. Nogle af dem vil sikkert blive nævnt senere igen. Så sådan er det. Der er en lille disposition her om, hvad vi skal nå igennem. For det første så kan vi lige svare på spørgsmålet, hvorfor arbejde i det indiske ocean, når man nu bor i Danmark. Men det er der mange gode grunde til. Så vil jeg fortælle lidt om nogle af de taksonomiske projekter. Det ved jeg, Arne han vil sætte pris på, hørte jeg lige, som vi har lavet i det område. Og så zoomer vi lidt ind senere på projekter i Katar, hvor det primært er hvalhajer og noget med eDNA. Og så til allersidst, så kommer vi så til de her tæppehajer, som muligvis rummer verdens smukkeste haj, og lidt om deres slægtskab. Og så, som I kan se, så bygger meget af det, som jeg laver, det bygger på gamle ekspeditioner og samlinger, men også en hel del feltarbejde heldigvis. Men hvorfor det indiske ocean? Ja, det er der mange gode grunde til. Vi har jo når man arbejder på et museum, så er der altid den super gode grund at sige, jamen det er et område, vi har rigtig meget af i samlingerne, så det vil jeg gerne arbejde med. Og det gælder i høj grad for det indiske ocean. Der har vi nogle virkelig fantastiske samlinger, hvad angår fisk og marine organismer, og det er der mange grunde til, kommer jeg lige tilbage til. Så ligger det faktisk også relativt tæt på Danmark. Hvis man nu er sådan en, der er lidt træt af vinter og kulde og Arktis og sådan noget, som man ellers går og arbejder med, og gerne vil til et tropisk havområde, så er det indiske ocean nok det mest oplagte, fordi der er kun sådan 5 timers flyvning til Rødehavet, så er man faktisk i gang, og det samme gælder i virkeligheden de arabiske havområder, det er heller ikke ret langt væk. Så både sådan logistisk og forskningsmæssigt kan der også være nogle store fordele ved det. For eksempel har vi haft noget af det, vi har lavet i Katar, har det været en stor fordel, at man har kunnet tage frosne prøver med hjem i flyveren bare i bagagen, og ikke skulle bøvle med alt mulige forsendelser og sådan noget. Så er der selvfølgelig, det siger sig selv, sådan et kæmpe område, der er der nogle rigtig spændende habitater. I kan se, der er både dybhav og lavt vand og alt muligt. Det, der er sådan specielt med det område, vi skal snakke rigtig meget om, det er altså inde i golfen her, det er sådan et område, der i virkeligheden har været næsten tørlagt i den sidste istid, så det er et meget ungt havområde, og så på den måde, så kan man sige, det minder i hvert fald mig nogle gange om Østersøen, som også er sådan et ungt havområde, så der er sådan muligvis nogle paralleller, selvom at det kan virke lidt mærkeligt. Vi har lidt modsatrettede udfordringer, fordi hvor i Østersøen, det er jo kendt som et brakvandsområde, så kan man sige, at golfen der er det modsatte, den er faktisk rigtig, rigtig salt, så mange af fiskene, de har problemer med, at det er lidt for salt måske i virkeligheden. Men det sjove ved det er så, at så nogle af dem, der så rent faktisk kan være der, de kan blive meget talrige, og det kan vi også se lidt senere, men det er nogle gange meget smart, hvis man skal forske i noget, at de ting, man gerne vil forske i, rent faktisk er pludselig er almindelige, hvor de er måske andre steder er sjældne. Så sådan kan man, er der fordele og ulemper ved det hele. Så er det også vigtigt, når man skal lave projekter, at der er nogle gode samarbejdspartnere, og som I kan se her nedenunder, så er det også godt, at det er nogle samarbejdspartnere, hvor nogle af dem i hvert fald har nogle gysser, som man kan bruge, især hvis man skal lave avanceret DNA og sådan noget. Så der har vi været heldige at have nogle gode partnere, både med nogen, der har mange fisk, og nogen, der har noget lidt overskud på grundturen til at være involveret i forskning. Fiskefaunaen i det vestlige indiske ocean rummer
en af de senere opgørelser, sådan 3200 arter, det er næsten det er omkring 20% af alle fisk. Så det er sådan et ret rigt område, og det man også kan hæfte sig ved, det er, at den ret store stigning, der er sket fra 1986, ved den seneste eller forrige oversigt der, og så frem til 2015, der er der sådan kommet 1000 arter til. Det er egentlig ret meget, ikke? Så det viser også, at det er et område, hvor det er ikke sådan super udforsket nødvendigvis. Det er der mange grunde til. Blandt andet i de senere år har der også, desværre også været nogle krige og noget, som godt kan lægge lidt en dæmper. I kan godt sikkert godt huske, at der var fyldt med pirater og ting og sager. I hvert fald i nogle af områderne. Så det kan godt lægge en dæmper på forskningsaktiviteterne. For eksempel, man kan også nævne, at de 329 nye arter, der blev beskrevet mellem 2002 og 2012, der var de 140 faktisk for det her område. Og der kan man jo prale af, at man selv har med til at beskrive nogle af dem her. For eksempel nogle af de her små ungefødende brosmekvabber, som vi har arbejdet rigtig meget med her på museet. Det vender jeg også lidt tilbage til. Der kan I se, der har vi beskrevet en hel del nye arter hernede fra de her, fra Réunion og forskellige øer her. Yes. Hvis I undrer over, hvad det hernede er, det er bare for at vise, at de her fisk, de føder levende unger, og derfor har de blandt andet behov for at have nogle sekundære kønsorganer. Så hos de her fisk, der har de altså både en penis og det hele, så der er indre befrugtning. Så på den måde minder de lidt om de hajer, som vi også skal snakke mere om senere. Men det er altså sådan en overset gruppe. Hvis vi skal snakke lidt mere om miljø, så er at det her område også udfordret ved at være nogle af hovedområder for olieudvinding. I kan se her, det er de ruter, der er, hvor der bliver sejlet med olie, og der er det jo ret voldsomt lige præcis i kerneområdet her, hvor vi har arbejdet her. Men tilbage til, nu hedder det jo Naturhistorisk Forening, så vi skal have historien med. Og en af grundene til, at det er spændende at arbejde i det område for en dansker, det er jo, at vi har en hel del af typeeksemplarerne af de fisk, som man støder på, når man er dernede. De ligger lige herinde i samlingen. Og det skyldes jo blandt andet ikke mindst den arabiske rejse fra 1761 til 67, hvor at der var en dansk ekspedition, der blev sendt ned, for at finde ud af, hvorfor i himmels navn, at de var så tilfredse og glade nede i Arabien, og så også lave forskellige former for videnskab. Og det er så vidt vides en af de, måske den allerførste videnskabelige ekspedition til området, og det var så primært Rødehavet, der blev forsket i på det tidspunkt, rent marint i hvert fald. Men ham forskål, han beskrev faktisk 153 arter, hvor de 90 af dem, de stadigvæk, det vi kan kalde valide arter, altså hvor man stadigvæk bruger det artsnavn, som han foreslog. Og der er 60 af de type, eller 60 arterne, der har vi stadigvæk 20 eksemplarerne herinde. Der er 101 i alt. Så det er nogle af kronjuvelerne i museets samling. Både fordi de er så gamle, og fordi de er typer, altså det er de eksemplarer, der har dannet grundlag for beskrivelsen af de pågældende arter. Og det sjove er også, at det er relativt almindelige arter, så det er arter, man kan opleve, hvis man tager på en dykkerferie eller snorkelferie, familieferie til Rødehavet, så vil det være de arter, man støder på. Her kan I se, vi har faktisk lige fået indkøbt et nyt, meget brandsikkert skab til de her fantastiske fisk, som jo så ydermere er specielt ved, at de er presset, altså tørret, ligesom det, hvis det havde været planter. Det er derfor, man kalder det et fiskeherbarie. Der er nogle gange nogen, der siger, at det kan da i umulighed at have barie, når det ikke er planter. Det burde have et ityarie eller et eller andet, men vi kalder det nu stadigvæk forskudsfiskeherbarie. Men de er så ved at blive flyttet til et sprit nyt brandsikkert skab, så det er jo dejligt, hvor at det kan brænde i, jeg ved ikke, mange timer før, at det kommer ind til indholdet. Det håber vi selvfølgelig aldrig nogensinde sker. Jeg kan se, alle de røde prikker der, det er dem, hvor det er selveste holotypen, altså den allerhelligste type, kan man sige. Yes. Hvis vi forestiller med lidt historie, vi har også en anden fantastisk ekspedition. Der er vi helt op i, faktisk hoppet lidt i det. Måske skulle vi lige... Altså, der har været andre vigtige ekspeditioner, men en af de mest omfangsrige er faktisk en
en sådan fiskerirelateret indsats, som blev gjort i 37-38, hvor at en dansk fiskekutter faktisk blev sendt ned i golfen sammen med nogle biologer, og de blev bedt om, det var så Iran, der havde bestilt den undersøgelse, de ville gerne vide noget mere om deres fiskeressourcer. Så Bleivad og Løbentin, de udgav 44 af resultaterne af det meget omfangsrige studie, hvor de fiskede med forskellige trål og alt muligt. De fangede en hulsmasse fisk, så det er faktisk stadigvæk formentlig den grundigste undersøgelse, der er lavet overhovedet i det område, hvad angår fisk. Og heldigvis så var de typerne, der godt kunne finde på at gemme nogle af fiskene, så vi har rigtig mange af dem i samlingen. Vi kan også se, det er relativt tæt. De har selvfølgelig været mest over på den persiske side, kan man sige. Men de har faktisk været nede i det her område, hvilket er meget spændende, fordi det er lige her, vi har haft mest at gøre med i nyere tid. Så hopper vi til Galatea 2, som jo også er en af de helt store kilder til materiale, til forskning i den dag i dag. Og her kan I se ekspeditionen der, den foregik jo i 50-52. Og der producerede man 44 nye fiskearter for videnskaben på baggrund af materiale samlet på den ekspedition. Og noget, der altid, jeg altid synes er værd lige at vise, det er, at der faktisk går ret mange år, før at der sådan for alvor kommer gang i beskrivelsen af de her fisk. Det siger lidt om, at sådan et taksonomisk arbejde, det kan godt være noget, der tager sin tid. Og faktisk er det sådan, at vi stadigvæk beskriver nye fisk, der blev samlet der på Galatea 2. Jeg har faktisk, hvis I kunne se mit kontor, så ville I se, at der stod fisk alle vejen. Og nogle af dem, de er faktisk fra Galatea 2 og er ved at blive beskrevet som nye arter. Så det er egentlig meget sket. Så hopper vi til noget af det lidt nyere i 2012, der blev museet involveret i nogle store undersøgelser omkring et UNESCO-site, et nyt site, der hed Al-Zubarah, som var sådan en gammel perlefiskerlandsby, der blev udgravet, eller ikke landsby, det var sådan en større kompleks faktisk. Og der blev museet involveret i at levere noget viden om den nuværende fauna, altså hvad lever der, hvad der var af dyr og planter, der levede der. Så der tog vi ned og et større hold, og lavede både entomologi, og der blev marine invertebrater og så videre, og også fisk, og her kan I se Philip Grumensel, han er ved at undervise nogle af de lokale gutter. De hører ikke rigtig efter, de har mere travlt med at blive fotograferet, men det var en vældig succesfuld tur faktisk. Faktisk sammen med foreningens tidligere formand Jos, som også var en stor gevinst i forhold til at indsamle fisk. Udover at studere padder og krybdyr. Men der blev faktisk fundet, det var så, hvis vi lige skal prøve at forklare, hvor der er henne, det er selvfølgelig Qatar, som er den her lille halvø nede i bunden af golfen, og så var det så det her område, hvor man, og det var kun det, de var interesseret i, så vi snorklede rundt om natten i hele det her område, fandt ud af, at det var rigtig smart at snorkle om natten, for der var der mange fisk, om dagen var der ikke rigtig så meget. Og vi fandt blandt andet også denne her fine arabiske tæppehaj. Det er altså ikke den, der er verdens smukkeste hej, kan jeg godt røbe. Den er relativt anonym. Men spændende område, og I kan se saliniteten helt op til 50 promille, hvilket var jo er lidt voldsomt for de fleste organismer. Nogle vil måske også være overrasket over, at det kun var 16 grader. Relativt koldt faktisk at snorkle rundt i. Det var så også om vinteren selvfølgelig. Men om sommeren, der bliver det altså op til måske altså helt ulideligt varmt faktisk. 40-50 grader også i vandet. Faktisk har vi været dernede i august, hvor alle de lokale forsøgte at aflyse. Man kan ikke lave feltarbejde i august, men vi kunne kun i august, så vi var nødt til at gøre det. Men den her undersøgelse ved Al-Zubarah, den producerede altså 48 arter, fandt vi. Så det, der er karakteristisk ved golfen, det er, at det faktisk er et meget artsfattigt, kan man sige, tropisk område. Og det har jo noget at gøre med det der med, at det er så ungt historisk, og så også på grund af de her lidt barske betingelser. Men der var der alligevel nogle ret seje ting, forskellige rocker, og det her, det var en af de mere almindelige groupers, hoverball, som også blev konsumeret, men det lykkedes der at redde nogen til samlingen også. Så hopper vi lidt, sådan også lidt til mit eget engagement i det arabiske havområde. Jeg kom i tanke om, at i 2003, hvor jeg var dybt engageret i arktiske fisk, især ålebrosmer, som har deres største diversitet i polare områder,
der var der nogle tyskere, der henvendte sig, at de på, havde været ude at fiske i de rigtig dybe dele, sådan 4.000 meter ude herude i det arabiske hav, og også herover i, jeg ved om det ikke er den bengalske havbugt eller sådan noget, men der havde de fanget nogle åleprosmer, hvilket jo var meget spændende, fordi det var nemlig sådan på det tidspunkt, at der kendte man kun én åleprosme fra hele det indiske ocean, og den var faktisk sjovt nok fanget af Galatea 2, i 51, og den var blevet beskrevet af Erik Andersson i 89. Den så sådan her ud. Den hedder Pagycara shabashevi. Men de to individer her, eller de to, eller blandt det materiale, som de her tyskere havde indsamlet, der var der to andre arter, som viste sig at være nye arter. Så jeg lavede det, man kan kalde sådan et lille sidespring for mine arktiske projekter, og fik beskrevet de her to arabiske fisker. Den ene kaldte jeg ovenikøbet Arabicus, mens den anden blev opkaldt efter Erik Andersen. Og jeg sad og glædede mig over, at jeg kunne se, at de her fine tegninger, det var nogle Birgitte Rubæk, hun sad og lavede for os dengang. Og jeg mener, at kunne huske faktisk, at hun havde sat sin datter Marie til at sætte nogle af alle de her mange prikker. Hvis man zoomer ind på sådan et billede her, så vil man kunne se, at det er små bitte prikker. Og Marie, hun har været meget, meget lille på det tidspunkt. Og det sjove er, at jeg har lige haft Marie som specialstuderende. Så, small world. Men I skal nok slippe for at høre mere om åleprosmer, selvom de er utrolig spændende. Altså, nu er det jo ikke verdens smukkeste fisk, det handler om, men verdens smukkeste haj. Havde det været fisk, så kunne det godt være, det var en af de her, der skulle være kandidaterne. Vi hopper derimod tilbage til de her ungefødende brosmekvarper, som er meget mere sådan, hvad kan man sige, udbredte i troperne, umiddelbart i hvert fald på lavere vand, for det er sådan nogle koralrevsfisk. Der har vi arbejdet tæt sammen med en, der hedder Werner Schwarzhans, som er en af verdens førende otolit-eksperter. Det er sådan, når man beskriver fisk, så kan det være rigtig smart at kigge på otolitterne også. Det er de her øresten, som er sådan et balanceorgan, som findes inde i alle benfisk. Og der har vi haft en forkærlighed for de her, den her orden, der hedder Ophidiformes, som traditionelt rummer fire familier. Jørgen Nielsen, tidligere fiskekurator, han har lavet sin doktorafhandling om de her såkaldte afionider, som er sådan nogle lidt sådan, hvad hedder den, pedomorfe dybhavsversioner af dem. De har sådan lidt larveagtige karakterer. Mens de almindelige bytetider her, de lever mest på koralrevene, og så er der de æglæggende, de lever mest på dybt vand. Men det spændende har været at undersøge, hvordan de her forskellige grupper er beslægtet. Man kan sige, at de findes ofte i sådan lidt ekstreme habitater, dybhav, hydroterme væld, og men sandt også huler, inde på land faktisk, selvfølgelig med lidt salt i, og så, men faktisk også meget almindeligt på koralrev, det er der den største diversitet er. Det irriterende er bare, at når man sådan snakker med andre koralrevsforskere om de her fisk, så er der bare sådan helt tomt. De kender dem overhovedet ikke, fordi de kommer aldrig ud. Så det her, det er faktisk fubber og fidus, at den stikker hovedet ud, den lille her. Det passer ikke, det gør de nemlig ikke, hvilket er. Derfor bliver det en lille smule ensomt at forske de her fisk, men sådan er det nogle gange. Til gengæld så gruppen som sådan, nu er det lidt svært at se, nu er dem her, de her molekylære biologer, de har kaldt den Ophidaria. Det spændende ved dem, det er, at de ligesom er den basale gruppe i den kæmpe store, meget, meget diverse gruppe, som man tidligere i hvert fald kaldte Perciformes, altså arborordenen, som rummer to tredjedel af alle fisk. Så det er jo meget spændende, at man er med til at arbejde med den mest basale af dem, fordi det kan man jo blive klogere på. Det vi fandt ud af med de studier, vi gjorde der, blandt andet med fisk fra det indiske ocean, det var, at de ungefødende eksemplarer, eller arter, slægter osv., de kommer meget fint ud i to store klader. I kan se, der er en klade her og en klade her. Og de er alle sammen ungefødende, men deres parringsorganer, de er alligevel lidt forskellige og sådan. Så det var meget fedt, at DNA'et faktisk understøttede den her opdeling. Så vi gjorde faktisk det, at vi har ophøjet denne her gruppe heroppe til en ny familie, der hedder Dinamatictyidae. Hvorimod den anden gruppe her så beholder navnet Bytichidae. Og her kan I se, hvordan nogle af dem ser ud. De er faktisk meget flotte, sådan gule og interessante, men faktisk lidt eller hvis man havde været entomolog, så handler det rigtig meget om parringsorganer hos de her fisk, eller hajbiolog også. De kigger også meget på parringsorganer. Men vi fik i hvert fald banket den her gruppe gevaldigt op fra omkring 28 arter i 1999 og til 83 arter i 11, så er der kommet lidt flere til siden også. Så.
Så det er meget skægt, at der kan findes så mange nye fisk. Det gjorde også, at vi, i hvert fald Werner og jeg, vi fik en meget pæn placering på en oversigt over alle de nye koralrevsfisk, der var blevet beskrevet fra 80 til 14. Det kan sige, der har vi beskrevet 62 arter her af de her bytetider. Så det er da meget, meget fint for sådan nogle blege danskere og tyskere, at man kan være lidt med på koralrevsbanen også. Nede i golfen der har vi også kigget på nogle forskellige ikke-taksonomiske projekter. Det har været sådan noget med diversitet og connectivity, altså hvordan udvekslingen er mellem forskellige rev offshore, og så også nogle af de her boreplatforme eller olie-gasinstallationer, som der er ret mange af. Og der har vi haft Felipe Torquato til at kigge på de her fisk. Blandt andet har vi lavet en, eller han lavede under sin PhD populationsgenetik på de her kejserfisk. Lidt mærkeligt at være nede og plukke kejserfisk med harpun i store mængder til populationsgenetik. Altså det er sådan normalt jo sådan nogle, der var en kejserfisk og sådan. Men dernede, der er de faktisk utroligt talrige i det havområde der. Så det er ikke sådan, at man på nogen måde udrydder noget eller noget. Men alligevel føles det lidt mærkeligt at sådan bare slagte løs af sådan nogle flotte fisk. Som om det havde været torsk eller vildinger eller sådan et eller andet. Nu skal vi snakke lidt om eDNA, fordi en af fordelene ved det her havområde, som jeg nævnte, altså den persisk-arabiske golf, det er at netop, at der er et relativt, det er sådan meget produktivt, så der er rigtig mange individer og mange godt gang i hvad hedder det, omsætning og så videre, så der er meget eDNA i vandet. Så da det her eDNA begyndte at komme frem der i 2012, der fandt vi ud af, at det var da nok et meget godt sted at arbejde med eDNA. Og fordelen med det her eDNA, det er jo, som I sikkert har hørt om tidligere, det er, at det er relativt, det handler jo bare om at finde ud af, hvad for noget DNA, der er i vandet, og bruge det ligesom til at beskrive biodiversiteten. Og i det her tilfælde, der fik vi så nogle midler fra Mærsk til at gøre det i det område der. Der er nogle forskellige udsagn, man kan sige om eDNA-forskning, og jeg forsøgte lige at sætte en smiley ved, om jeg er enig eller ej. Ja, tidligere har jeg bare nævnt alle dem her som værende faktuelle, men nu kan vi lige tage dem. Det er let at standardisere. Det er, næsten alle kan finde ud af at tage noget vand og komme det gennem et filter. Det er ikke invasivt. Det ødelægger ikke noget. Det vil sige, i modsætning til så mange andre metoder, når vi biologer vi går ud i naturen og samler, så vil det ofte have en konsekvens. Det har det her overhovedet ikke. Altså, der er intet spor, når man er færdig. Det er ikke vejrafhængigt. Det kan man så diskutere lidt. Altså, det er mindre vejrafhængigt end så meget andet, men hvis det er sådan virkelig stormer og, eller er frostvejr og sådan noget, så kan det selvfølgelig stadigvæk godt være svært at tage en vandprøve. Det virker rigtig fint på besværlig bund, og besværlig bund, hvad mener jeg med det? Det kan være sådan noget som koralrev, eller steder, hvor man ikke kan bruge andre redskaber, eller områder, hvor man ikke rigtig må bruge andre redskaber. Det giver et først større fangstvindue. Det betyder, at man fanger faktisk også de fisk, der lige er svømmet væk, hvilket kan være rigtig irriterende, hvis man ellers kommer og gerne vil fiske og fange noget, så er fiskene bare lige forsvundet i kort vej. Men dem fanger man altså med det her, fordi de har som regel lige skidt i vandet, og så bliver det jo hængende et stykke tid, typisk et par dage eller noget. Det er let at kombinere med andre to metoder. Det vil jeg sige, det er det, men omvendt, så kender I sikkert også alle sammen godt, at det kan være lidt svært at have alt for mange bolde i luften samtidig, så man skal faktisk, og så skal man faktisk især passe på med at kombinere egentlig fangst af fisk med prøvetagning med eDNA, fordi man kommer meget nemt til at kontaminere sine eDNA-prøver, hvis man har en masse fisk på fingrene for eksempel. Så. Men ordentligt set er det sådan rimelig nemt at kombinere med andre metoder. Det kan finde kryptiske arter. Det er også delvist rigtigt, men det er som sagt sådan, at det er nemmere at finde noget, der er meget almindeligt, end noget, der er meget, meget sjældent. Eller som, ja. Så derfor kan det være svært at finde, også med eDNA, kryptiske arter, altså arter, der, altså, hvis det er fordi, de er sjældne, at de er kryptiske. Til gengæld kan man finde, hvis der er nogle arter, som bare er svære at fange med de almindelige redskaber, men egentlig almindelige, så vil man finde dem med eDNA. Det kommer der et eksempel på med. eDNA kan være både kvalitativt og kvantitativt. Det er også rigtigt. Man kan finde arterne kvantitativt
fungerer det også nogenlunde, ligesom med så mange andre metoder kan det være sådan det, man kalder semi-kvantitativt. Altså at det, sådan, det giver et slags indeks for, hvor meget der er af de enkelte arter. Men det gælder også andre fiskeredskaber. Så giver det en meget sikker art-ID, og det vil jeg også sige, ja, det er rigtigt. Hvis din referencedatabase er god, så giver det en rigtig god sikker identifikation af de arter, der er. Hvis den ikke er god, eller der er noget andet kludret i det, så kan du godt få store problemer også med eDNA. Taxonomer kan undværes. Det kan det overhovedet ikke. Det er super afgørende, at der er nogen med indenover, der ved, hvad for nogle arter, der er tale om, og hvad for nogle taxonomiske problemer, der eventuelt er med de organismer, man arbejder med. Det virker på populationsniveau. Ja, det gør det. Kommer vi tilbage til. Man kan undersøge trofiske relationer, altså sådan noget fødebiologi. Det kan man i hvert fald sådan indirekte. Man kan se, om der er meget føde og meget af en, der æder det føde og så videre, sådan på den måde. Og så kan der være en monopolbryder, det vil sige, at man får brudt nogle monopoler. Det er tit sådan nogle undersøgelser af biodiversitet eller ressourcer. Det er tit nogle enkelte institutioner eller forskere, der sidder sådan ret tungt på det, og de midler, der er givet til præcis det. Og der kan man sige, der kan den her metode være med til, at andre interessenter, det kan være NGO'er eller andre forskere, relativt nemt kan producere data, der kan udfordre det etablerede system. Godt nok om det. Her kan I se, hvordan vi har forsøgt at kombinere for eksempel snorkling og dykning med filtrering af det her vand, som så giver en masse oplysninger. Og nu springer vi så netop til, da vi så hørte om, eller da vi begyndte at arbejde der i Qatar, så hørte vi ret tidligt om, at ude midt i havbugten herude nord for Qatar, noget der hedder Al-Sahin, det var der Mærsk, de havde deres store felter med de her boreplatforme. Men mærkeligt nok, så havde dem, der arbejdede på platformene, de havde lagt mærke til, at der var virkelig mange hvalhajer i det område. Så det viser, at der er sådan en aggregation, en samling af hvalhajer lige præcis ude i det område her. Det skyldes nok nogle strømforhold og noget, og muligvis også, at der er nogle små tun, som yngler i området, og derfor er der mange æg. I kan også se, det er ret grumset, det er ret produktivt. Om det på nogen måde har noget med platformen at gøre, det er noget, der bliver diskuteret meget frem og tilbage. Det har det muligvis ikke. Men omvendt, så kan platformen jo netop også give noget struktur, som tiltrækker fisk og sådan noget, så på den måde kan det ikke helt udelukkes alligevel. Nå, men vi tænkte i hvert fald, det er sgu da skidesmart. Vi vil da gerne prøve at lave noget eDNA med de her fisk, fordi de er kæmpe store, så der er en rigtig stor biomasse. De producerer nok rigtig meget eDNA. Så det ville være en god test case. Når man laver eDNA, så er der flere forskellige approaches eller måder at gøre det på. Man kan enten gå sådan med sådan artspecifikke systemer, hvor man med hjælp af qPCR tager en art af gangen, og så får man ligesom nogle resultater i kopier per liter. Man kan også lave det, der hedder metabarcoding, hvor man laver sådan noget next-gen sequencing, hvor man får nogle reads ud, og der kan man få mange arter ud på samme tid. Og der er fordele og ulemper ved begge metoder, kan man sige. Men her der har vi forsøgt, i det her område har vi brugt begge metoder og kombineret dem på forskellige måder. Der kommer også nye metoder frem hele tiden, faktisk. Noget, der hedder Capture, er også noget af det nye, der er blevet lavet derude. Så. Nå, men det er i hvert fald, det vi fandt ud af i 16 der, det var Eva Sisgaard, der lavede PhD. Hun fik mulighed for at segmentere både vandprøver og vævsprøver fra det samme område. Og det heldige var, at de så lagde sig meget fint sammen. Og der var så de andre prikker her, det er så fra andre områder. De atlantiske, de ligger helt ude i skoven langt væk. Men de to fra Qatar her, både væv og vandprøver, de ligger meget fint oven i hinanden. Og man kan også se, at frekvensen af de forskellige haplotyper, som man havde fundet, både, eller der passede det også med, at de mest almindelige haplotyper også var dem, som vi fandt mest hyppigt i vandet. Og vi fandt så til gengæld også faktisk nogle i vandet, som ikke var blevet fundet før ved hjælp af væv, fordi man ligesom får hele muligheden med. Men vi skal tænke på, at der kan være omkring 200 hajer i det område der. Så der får man jo ikke taget vævsprøver dem alle sammen på en gang. Så det var sådan en meget god dokumentation for, at ja, man kan godt lave populationsgenetik på marine fiskarter, uden overhovedet at tage en vævsprøve af dem. Det
mig bekendt ikke rigtig gjort før faktisk det her studie. Så der var hvalhajerne en god model til det. Så viste det sig også, at der var en rigtig fin sammenhæng mellem mængden af hvalhaj, eDNA-kopier og mængden af denne her lille tun, Eutunus affinis, i vandet. Og der kan man sige, at det er jo en indirekte, men det er i hvert fald teorien, at hvalhajerne de ligger og æder æg af de her tun. Så langt, så godt. Mere DNA fra Katar. Der det næste sådan større projekt, der blev skudt i gang dernede, det var, at vi fik mulighed for at tage vandprøver fra et kæmpe område, altså nærmest sådan hele nationens havområde kunne vi indsamle fra i to omgange i to år. Så det var sådan forår og efterår. Og det var så fra alle mulige forskellige habitater, nemlig koralrev, mangrove og sand og sandbanker, offshore og hvad hedder sådan noget, ålegræsområder. Og det var så også for at undersøge om, fordi man kan sige, noget af kritikken af eDNA-studierne kunne være, at man ligesom kan forestille sig havstrømmen, der fører det her vand rundt, og så vil man ligesom få forkerte oplysninger om et område. Så det var meget godt at få det testet, om der ligesom var om det gav mening i forhold til de resultater, vi kunne få. Og der kan man sige, at det virkede i hvert fald sådan nogenlunde overbevisende, at man kan se mangrove for eksempel, den lille af her, det kommer ud sådan meget isoleret. Så det er altså baseret på de fiskearter, eller hvad den er, faktisk vertebrater. Der blev også fundet dugonger og hvad hedder det, forskellige havpattedyr, nogle delfiner og sådan noget. Og skildpadder også faktisk, som har været med til at generere de her data. Men det man kan se, det er, at mangrove i hvert fald noget helt for sig selv, ikke? Og har faktisk ikke så meget i det her tilfælde, ikke så meget med koralrevene at gøre. Det er sådan, det var egentlig også den opfattelse, vi havde, når vi snorklede dernede. Vi dykkede og snorklede jo samtidig og registrerede, hvad der var. Man siger tit, at mangroverne, det er sådan lidt af en vuggestue for koralrevene. Det er altså ikke sådan altid helt rigtigt, og det afkræfter det her studie jo faktisk også lidt, at de fisk, der er mangroven, det er mere decideret mangrovefisk, som altså ikke er på koralrevene. Så ja, der er noget overlap mellem sand og koral. Det er måske heller ikke så overraskende. Altså tit der ligger koralrevet lige op af noget sand og sådan noget. Sådan. Så. Men i hvert fald var det da et rigtig spændende studie, som gav blod på tanden til at fortsætte med det her DNA. Det kan man også sige, det har det jo også gjort helt på verdensplan, at det er bare sådan eksploderende forskningsområde. Så. Godt. Vi har også lavet lidt længere nede i det indiske ocean med Johan Sørensen. Han lavede et speciale, hvor vi undersøgte, eller han gjorde med forskellige af de her primer til at fange det her DNA, hvad det betyder for hvad man egentlig finder. Så nu bevæger vi os langsomt ned mod nogle sydligere dele af det indiske ocean, nemlig nede ved Kenya. Men først skal vi lige forbi den blå planet, fordi for et par år siden, så blev vi kontaktet af den blå planet, som sagde, at de havde fået købt en meget underlig haj, som de havde købt i Kenya, nede hos en, der hedder René Dalsgaard, som har det, der hedder Kenya Tropical Sea Life. Det lød jo rigtig spændende. Det er en haj, man ikke lige kunne sige, hvad det var for noget. Det, så begynder vi at spidse ører. Og vi tog og kiggede på den. Der er lige en, der skal lene, tror jeg. Kan du slukke for din... Jeg mutede lige lene. Nå, men den her haj, som den blå planet havde fået fat i, eller købt til deres udstillinger, den så sådan her ud. Og tænker man, hvad pokker er dog det for et farvemønster? Man kunne godt se, at den lignede ret meget en zebrahaj i formen sådan. Her kan jeg se, hvordan den nederste billede viser, sådan, hvordan en almindelig zebrahaj ser ud. Og det øverste, det er sådan den her underlige, med den mærkelige farve. Og I kan se, at den er så fanget hernede i Kenya. Ude ved kysten selvfølgelig. Relativt kystnært. Og så kan man sige, at det der med, at der er et individ, der er sådan lidt underlig i farven, det er jo ikke så mærkeligt. Det ser man jo hos mange forskellige organismer og sådan noget. Men det viser faktisk, at der var flere af dem. Så det blev det kun mere interessant af. Så det blev der sat en større undersøgelse i gang af, og det endte med, at en af vores studerende, Rikke Dahl, hun overtog det lidt og lavede det til sit speciale. Så derfor blev det super grundigt, og nu skal I høre lidt mere om det.
Her kan I se, hvordan den typiske zebrahaj sådan ser ud. Zebrahajen er jo lidt spøjs ved, at den starter med at være, at den starter sådan set med at ligne en zebra med striber, og så når den bliver voksen, så ligner den faktisk mere en leopard. Så derfor er der også mange, der kommer til at kalde dem leopardhajer. Men leopardhajer er noget helt andet, så det er stadigvæk zebrahajer, selvom de bliver voksne og får pletter. Men det, er sådan, det var sådan kendt i forvejen, at, at der sker den her, det her skift. Det her har vi så fået mulighed for at, beskrive lidt grundigere, fordi at vi fik adgang til alle de her mange zebrahajer på én gang. Så det vi gjorde, det var, at vi lavede noget DNA først. Og det viste sig, at DNA'et ret entydigt sagde, at det er altså den samme art. Så den her farvevariant, alt tyder på, at det ligesom var en farvevariant, og ikke en ny art, som man måske kunne have håbet på. Eller. Men så lavede vi morfologiske studier af cirka 40 individer, og meget af det foregik faktisk nede i Kenya, hos Kenya Tropical Sea Life, hvor at, vi måtte hoppe ud i de her bassiner med fare for liv og lemmer, fordi der var også nogle af de her buemundede guitarfisk, som er kendt for at kunne bide, eller i hvert fald mase tæerne flade på folk. De har knusetænder, så de bider ikke noget af, men det er stadigvæk, I ser Rikke her, hun er ret nervøs for, den lige napser. Og det var sammen med Lars Olsen og Kasper her fra Den Blå Planet. Der fik vi lavet alle de her morfometriske mål. Det er i hvert fald første gang, jeg har prøvet at tage sådan nogle mål på levende individer, kan man sige. Normalt, når vi kigger på, laver taksonomi, så er det jo altid på fisk, der er blevet konserveret. Så det var meget skægt. Men vi kiggede, og så Rikke fortsatte også med at kigge på tænderne, hudtænder og almindelige tænder og forskellige farver, og om der ligesom studerede hele det her ontogeni og så videre. Vi besluttede, at selvom det nok ikke var en ny art, så var det stadigvæk rigtig spændende at få beskrevet den her farvevariant og få noget mere viden om farveskiftet hos zebrahajen. Og vi havde mulighed for, at Den Blå Planet jo havde nogle af dem, så det var jo ret fedt, så man kunne tage ud og tage mål. Så vi kiggede også på deres vækst. De vokser faktisk som død og helvede, havde jeg sagt, de her zebrahajer. De i løbet af, jeg kan ikke lige huske, altså i løbet af et par år, så er de faktisk ret store, så det giver jo meget god mening, fordi når man er sådan en lille bitte haj i et tropisk revområde, så kan man altså ret nemt blive et, så det gælder bare om at blive stor i en hulens fart. Ja, her kan I se nogle af de her hudtandsanalyser, blandt andet fokuserede Rikke på de her ridges, eller sådan nogle kamme, som zebrahajerne har ned langs siden, og der viste sig faktisk, at det kunne man selvfølgelig se på hudtænderne, at der var forskellige typer af hudtænder. Nogle af de var lidt bredere, typisk der, hvor de her kamme er. Og her kan jeg se en oversigt over alle dem her, vi kiggede på. Måske lidt svært at se alle detaljerne, men de er faktisk super flotte, og sådan, også sådan lidt individuelle variation og så videre. Og så nu blev det rigtig nørdet, så viste det sig faktisk også spændende nok, så fandt Rikke ud af, at navnet, der blev brugt på det tidspunkt, Stegostoma fasciatum, som er sådan et vildt almindeligt kendte navn for zebrahaj, det var faktisk forkert. Det skal faktisk retteligt være Stegostoma tigrinum. Ej, jeg kan se, nu har jeg glemt at lave min kursiv, det var godt nok pinligt, det må have gået stærkt her. Og enhver kan jo se, at fosters navn er ældre end Hermans her, så der er jo ikke så meget at rafle om. I kan se, det er jo sådan en meget populær art, der er blevet fundet rigtig mange gange, så alle de her navne, det er forskellige beskrivelser af den samme art, kan man sige. Hvilket jo ikke gør det lettere at lave taksonomi på dem, så det var rigtig, rigtig flot af Rikke, som sådan, hvad kan man sige, nybegynder i taksonomi. Det var bestemt ikke det nemmeste case, hun blev kastet ud i, men det, der simpelthen var sket, det var, at ham, der hedder Compagno, som er en af de store hajeksperter, som blandt andet har lavet sådan en fævekatalog over hajer, han må simpelthen bare have overset Fosters afhandling. Den er slet ikke nævnt i hans synonymi over de navne, der er brugt. Så det måtte vi også have rettet op på. Det, jeg også kunne se på det billede ud fra akvariet, det var, at den bliver altså desværre lidt mindre smuk med alderen, den her nye, meget smukke haj. Når den er ung, så har den det her meget flotte marmorerede mønster, men når den bliver ældre, så bliver den sådan ensartet sandfarvet, så derfor så har vi også døbt den som The Sandy Zebra Shark. Den er der stadig meget pæn, men den er måske ikke helt så pæn, som de plettede, når den bliver stor. Om det på nogen måde har noget at gøre med, at de lever på noget mere sandet område, eller hvad, det,
det kan man kun gisne om. Det har vi ikke rigtig haft mulighed for at undersøge i detaljer. Men der skete så det helt utrolige faktisk, at Rikkes paper her, som vi publicerede i tidsskriftet Copaya, som er det sådan amerikanske, gamle, hedderkronede etiology og herpetology selskab tidsskrift. De vælger hvert år den bedste afhandling i deres tidsskrift. Og der valgte de faktisk den her afhandling, som Rikke lavede her, eller som vi lavede. Så det var meget sjovt. For at gå videre, man bliver jo lidt grebet af de her valhajer er jo sindssygt fede, og zebrahajer er jo også meget spændende, men så kom jeg til at tænke på, jamen de ligner jo egentlig hinanden lidt, og de er faktisk også tæt beslægtede, viser det sig. Det vidste man sådan set godt. Man kan godt se, at der er nogle ligheder mellem valhaj og zebrahaj. Både valhaj og zebrahaj har faktisk netop de der ridges langs siden. Lidt svært at se lige på de her billeder, men det kommer vi tilbage til. Altså det er sådan de der omdannede skel. Faktisk er det sådan, at valhajen, den er mere sådan, den har kraftigere skelklædning på oversiden end på undersiden. Og det har man, hvis man har prøvet at dykke snorkle rundt sammen med dem, så er de, i hvert fald de mindre eksemplarer, de kan godt have en tendens til sådan ligesom at vende ryggen til en. De skyder sådan ryg ned mod en. Og ligesom på den måde beskytter de faktisk deres lidt mere sårbare bug mod rovdyr. Hvorimod man kan sige, at de store af dem, de er fuldstændig ligeglade med dig. Det er ligesom bare sådan en bus, der kører forbi uden... jeg vil ikke sige uden at lægge mærke til en, fordi de er faktisk meget gode til sådan altid lige at dreje udenom en. Sådan. Men så nede i Kenya der, hos René & Company, der viste det sig at kunne hjælpe mig, at de også havde en meget sjælden haj i deres sortiment. Nemlig den kortfindede nøshaj. Nej, korthalede hedder den. Den er til gengæld, hvorimod både zebrahajen og valhajen er jo nogle meget vidt udbredte arter, som findes over store dele af de tropiske områder. Så denne her korthalede nøshaj, den er meget mere sjælden og har faktisk sådan, man kan sige, den er endemisk for det vestlige Indiske Ocean. Og ydermere så havde den faktisk været foreslået som den, der var tættest beslægtet med valhajen. Altså af alle hajer i hele verden, der skulle den her lille brune kæl være den, der tættest på valhajen, som er en stor, prikket 16 meter haj. Den her, den er 60 cm. Og bundlevende. Og I kan se, hvordan den ser ud her. Den er altså, det er sådan virkelig en sej lille bulldog-haj. Den er næsten umulig at holde. Og I kan se, på det tidspunkt der var den... De undersøgelser, der var lavet, der har vi den korthalede nøshaj her. Den kommer ud som søstergruppe til valhajen, og så har man så de to sammen som søstergruppe til zebrahajen. Det tænker jeg, det var da oplagt, når vi nu havde friske eksemplarer, prøver og alt muligt af alle de her tre. Det kunne være sjovt at undersøge lidt nærmere. Fordi det her var baseret på meget lille stykke DNA. Så vi vil prøve at lave det med det, der hedder shotgun-sekventering, hvor man ligesom, i hvert fald får hele mitokondrielle genom ud. Og det var der en af vores studerende, Josefine Jacobsen, der kastede sig over og fik lavet nogle af de her analyser. Hun var faktisk super flittig, lavet både CT-scanning og alverdens akvarieforsøg og... med de her korthalede ude på en blå planet. Og hendes resultater, de viste så faktisk noget lidt andet. De viste, at de to små, altså stegosomaen, der står stadig fasciatum. Det var ikke godt, det skulle hedde tigrinum. Den korthalede nøshaj, de var tættest på hinanden, og så som de to til sammen, så søstergruppe til valhajen. Det giver måske sådan umiddelbart lidt mere mening, det kan vi lige komme tilbage til. Alle de andre her, det er nogle andre tæppehajer og forskellige andre bruskfisk. Men hvis vi skal prøve at komme lidt nærmere på, hvem er så valhajens nærmeste slægtning? Er det zebrahajen, eller er det den korthalede, eller hvad foregår? Josefines resultater viste jo i hvert fald, at det tre ser her, det er kun baseret på genetik. Og der er det altså de to små, som sagt, der er søstergruppe til valhajen. Og det understøttes så heldigvis også af noget morfologi. For eksempel, at de her to små hajer, zebrahajen og den korthalede
Nøshøj, de har faktisk, det ser ud som om, de kun har 4 gælleåbninger, hvor jeg ved, alle andre hajer har stort set 5. Valhajen har også 5 rigtig flotte gælleåbninger. Men det, der er sket, det er, at den 4. og den 5. gælles åbning, spalte, den er sådan smeltet sammen hos de her to. Så det er i hvert fald en fælles karakter, der ligesom understøtter de genetiske resultater. Til gengæld, så kan man så sige, så betyder, hvis vi tror på det her resultat, så betyder det, at det der med at have de der ridges langs siden af kroppen, som man lidt tydeligere kan se her på det her billede på hvalhajen her, især, som zebrahajen jo altså også har. Det har den lille korthalede nøsthaj jo så ikke, så den må vel forventeligt så have mistet det på en eller anden måde, eller fået det reelt. Det er i hvert fald sådan en reduktion, kan man sige. Så. Det var, hvad jeg lige vil sige. Josefine gik på rigtig mange andre morfologiske karakterer osv., men det var i hvert fald et rigtig spændende studie. For at runde af, jeg kan se klokken allerede mange, så er der nogle nye projekter i gang. Ja, det er jo en foranderlig verden, man lever i, fordi der i 12, der var det jo Mærsk, der havde brugerplatformene i golfen, og det virkede som om, det var nogen, vi skulle samarbejde med rigtig længe. Det var det så ikke. Før vi fik set os om, så havde Mærsk solgt, først så tabte de faktisk konkurrencen om at få forlænget deres tilladelser til at udvinde, og så endte med, at de solgte det hele fra til dem, der vandt, nemlig det franske selskab Total, som nu er dem, der driver det videre. Og for nylig, der er jeg faktisk gået med i et projekt dernede, hvor vi har en lille rolle godt nok i et projekt, der går ud på at kigge på biodiversiteten omkring de her platforme, som faktisk er vældig høj umiddelbart, om man ligesom kan bruge det, når man skal til at nedlægge alle de her installationer, som jo er den vej, verden heldigvis går, at de bliver nedlagt, og så måske i stedet for sådan at slæbe dem ind på land, og sådan noget, så er det spørgsmålet, om det er smartere bare at lade dem stå derude og lade dem blive til rev. Og det er faktisk allerede fuld gang. Her kan jeg se fra et studie, vi lavede 17, hvor vi kiggede på nogle ROV-optagelser fra de her ben der. De er faktisk fyldt med liv. Så jeg tænker, hvis det bliver gjort rigtigt, og man får fjernet forurenende ting og sager, så vil det faktisk ikke være så dumt bare at lade dem blive derude. Så. Det var en lille rundtur omkring hajer og det indiske ocean og golfen osv. Det var, hvad der var lige nu, men I er selvfølgelig meget velkommen til at stille en masse spørgsmål. Så er spørgsmålet, Arne, om jeg skal stoppe med at share min skærm, eller om... Ja, du må gerne stoppe med at share den nu. Så kan vi gå over til spørgsmålet. Mm. Og ellers så kan jeg også stille et spørgsmål. Nu nævnte du i starten der med din snorkling. Det synes jeg var lidt spændende. At der var flest fisk om natten. Er det sådan alle steder i verden? Og hvorfor er der måske flest fisk om natten? Altså det har vi i hvert fald også observeret her i Danmark. Det er der nok, altså man kan sige, det vi i hvert fald har forklaret det med ofte, det er, at man vil jo helst ikke blive spist, og man bliver måske nemmere at se det, for eksempel af fugle og sæler og sådan noget på helt lavt vand, hvis der er lyst. Hvorimod hvis der er mørkt, så kan man sådan komme ind for lidt dybere vand, eller komme frem for sit skjul, og foragere, mens der sådan er mørkt eller halvmørkt, uden selv at blive spist. Det kan være en forklaring. En anden mulighed er også, altså måske især i sådan noget som Katar, der hvor det er, og vi ser det også om sommeren i Danmark faktisk, at der er nogle fisk, der ikke kan lide det der meget, meget varme vand helt inde ved land. Hvorimod så køler det alligevel lige lidt af om natten, og så kan de komme ind og æde, ikke? Fordi det er jo tit et område, hvor der er rigtig meget mad og sådan at hente. Så. Men det er fuldstændig gængst, at man, når man laver diversitetsundersøgelser, så får man lidt flere arter om natten end om dagen. Der kan godt være, til gengæld er der selvfølgelig altid undtagelser. For eksempel sådan noget, i Danmark, sådan noget som læbefisk, det gælder faktisk også i globalt, kan man sige. De går jo i seng om natten og laver sådan en, nogle, ligesom papegøjefisken, sådan lidt en lille rede eller slim og sådan noget. Og dem vil man jo så have svære ved at se om natten. Så. Men hvad kan man sige, netto-resultatet er, at der er flere om natten. Og det var ekstremt tydeligt der i Katar. Altså vi var sådan helt pinlige. Vi havde efter flere dage, havde vi nærmest kun fundet 3 fiskearter eller sådan noget, før vi begyndte på det der med at gå i om natten. Og så gik det rigtig godt.
Vi har et andet spørgsmål her på chatten. Det er sådan et mere generelt spørgsmål til dig, Peter. Nu er du jo marinebiolog, så der er en her, der spørger, der gerne vil starte til sommer her på uni, og gerne vil være marinebiolog. Hvad er dit bedste råd til at blive marinebiolog? Ja, det kunne jo være. Altså, det synes jeg selvfølgelig, at du skal starte med, og så kan man sige, jeg har i hvert fald altid forsøgt at komme rimelig meget ud i felten. Det kan jeg også. Det fremgik vel også lidt af det her foredrag, at både når man er ung, så skal man huske at komme rigtig meget ud i felten, fordi så kan man tåle det, og man er frisk, og hvad skal man sige, det der desværre tit sker, når man bliver lidt ældre og får flere forpligtelser, så er det tit sådan skrivebordsarbejde, der begynder at tage over, hvis man ikke passer meget på. Så man skal altid huske selv at lige sige, at jeg skal faktisk også lige med i felten, og jeg skal faktisk også lige ud og dykke, fordi... Så se at komme ud og dykke og snorkel og alt sådan noget, og komme ud og se, hvordan der ser ud ude i både, og det er faktisk lige så fedt herhjemme, som det er i troperne. Så det er bare med at komme i gang med det. Så lærer man en hel masse, som man ikke kan læse som i bøgerne. Så er et andet spørgsmål her fra Amanda. Hun spørger, hvad er din yndlingshaj, og hvorfor? Jeg vil sige, der var i hvert fald rigtig lang tid, hvor jeg synes, de der hvalhajer var faktisk virkelig, virkelig fede. Jeg plejer at sige til ham der Steffen, som var ham fra Mærsk, vi arbejdede sammen med. Tusind tak, Steffen. Du har lige reddet min karriere. Den toppede den der dag, hvor vi hoppede ud til 100 hvalhajer, og i øvrigt var på arbejde og fik løn for det. Ikke? Det var ikke helt dumt. Nej, altså det der med, at der er så mange ubesvarede spørgsmål omkring dem stadigvæk, hvor altså, de er der kun på nogle tidspunkter af året, og så kan de lige pludselig gå dybt ned, og man ved ikke, de små er næsten ukendte, man finder næsten ikke nogen, altså sådan nogle på, altså nyfødte er næsten ukendte, og så videre. Så ej, lad os bare holde fast i hvalhajen. Jeg ved godt, det næsten er for let købt et svar, men den er altså meget sjov. Ja. Så har vi et andet spørgsmål her. Nu nævner du selv levefisk. Så er der en, der gerne vil spørge om, hvornår forventer I, at marineatlasset bliver udgivet? Det, jeg tror, vi stopper. Det er det spørgsmål, man ikke må stille. Marineatlasset, det ved jeg ikke, hvad det er for et atlas. Ej, altså, jeg tænker på, at du tænker på, eller gætter på, at du tænker på atlas over danske saltvandsfisk. Ja, det er nok det, de tænker. Det er faktisk sådan, at det... mere eller mindre allerede er udgivet. Dog passer det jo ikke helt, fordi der er ikke kommet nogen bog endnu. Men nu lægger jeg lige et link ud. Det er nemlig sådan, at det ligger på nettet. Store dele af det i hvert fald. Så I kan alle sammen, der vil læse om de danske fisk, I kan gå ind på den her side, fiskeatlas.ku.dk. Derude til venstre, der er sådan en bjælke med forskellige ting og sager. Der er blandt andet noget, der hedder artstekster. Hvis man klikker på den, så får man faktisk alle artsteksterne til alle arterne. Muligvis på nær en enkelt eller sådan noget. Som er sådan en forløbig version. Det bliver selvfølgelig mere udfoldet med langt flere billeder og sådan noget, når det bliver trykt som en bog. Men i princippet så ligger alle teksterne der faktisk allerede også med kort og et billede af hver art og sådan noget. Så. Og ideen er faktisk lidt med det også, at man har mulighed for som læser at både finde små fejl, der kan nå at blive rettet, inden man trykker, men også hvis man for eksempel siger, ah, det passer fandme ikke, jeg har da set masser af de her junkergylder ved Skagen for i sommer, eller sådan et eller andet. Så må man jo meget gerne sige det til os, så kan vi nå at få det med i bogen. Så. Men hvis jeg skal svare sådan lige hvornår, så altså, vi sidder hver dag og arbejder på det, men måske til næste år. Men tak for svaret. Lad os sige 22. Ja. Det kommer. Ellers så kan man jo altid gå ned og købe ferskvandsatlasset. Det kan man, ja. Og som sagt, så kan man jo læse. Altså, der er ret meget læsestof i allerede. Altså, stakken er... Altså, hvis du printer det ud, så fylder det altså sådan en halv meter eller sådan noget. Så, der er nogen, der spørger, om Slice bliver tilgængelig. Det bliver sådan, at når mig og Peter engang er færdige, så på et tidspunkt, så lægger jeg faktisk hele det her foredrag op på YouTube som en video, så kan man se det igen, hvis man har lyst til det. Og så hvis man gerne vil have slidesene ud over det, så kan vi snakke om det senere. Så er der en Sara, der spørger her, jeg har altid troet, at hvalhajen hverken var en haj eller en hval, men en fisk. Hvordan hænger det lige sammen?
Altså, det er en haj. Haj. Så kan man sige, en haj er jo også en fisk. Altså, man kan sige, at fiskene, det inddeler man typisk i et bruskfisk, som er sådan haj og rokker, og et benfisk, som er dem, der har ligesom mere forbenede knogler. Det vil sige sådan alle de andre fisk. Så det er en haj. Den hedder bare valhaj, fordi den er lidt stor. Du kan også se, at den havde de der fem gællespalter, som er sådan helt typisk for en haj, og den har en hale, der ligesom vender den vej og sådan noget. Så. Og den har ikke forbenede knogler eller noget. Så nej, der er du simpelthen bare blevet misvejledt en eller anden gang. Så er der her i Peter, der spørger om Peter. Peter spørger Peter, om I bruger hajøresten, altså otolitter, til aldersbestemmelse eller otolitkemi til at spore opholdssteder, migration osv.? Nej, altså problemet er, at hajer ikke har øresten. Så det der med øresten, det gælder kun benfiskene. Så hvis man skal lave den slags med hajer, så er man nødt til at bruge... Der er nogle hajer, der har nogle pigge, for eksempel pighajer og sådan noget, hvor man kan gøre lidt af det samme. Og ellers så ved jeg, så har man forsøgt at bruge vivlerne, altså sådan rygvivler, men det kræver jo så, at man slagter valhajerne, det er lidt no-go, må man sige. Så det der med netop, det er blandt andet derfor, det har været så svært at finde ud af med deres migrationer. Det der er blevet gjort, nogle af vores kolleger dernede har arbejdet meget med at sætte sådan nogle satellittags på valhajerne, og også både sådan nogle, der sender op til, fordi valhajen er jo så heldigvis en haj, der kommer op til overfladen, så den kan sende signal til en satellit, som så kan blive taget ned. Det kan man bruge, men også sådan nogle lyttebøjer, hvor det er sådan akustiske, hvor der står nogle bøjer nede på havbunden faktisk, som opfanger et signal fra et mærke, man har sat på de enkelte hajer. Så derfor så ved vi nu, at de små af dem, de bliver faktisk inde i golfen. De vandrer sådan lidt øst-vest, ud mod Mundingen, ud mod Oman, og det er kun de helt, helt store, som vandrer ud, helt ud i det indiske ocean igen. Og der vandrer de så heller ikke sådan super langt væk, så vidt jeg ved. Sådan. Men der begynder det på den anden side også at blive lidt svært at følge dem. Den eneste anden mulighed, man så også har, det man så til gengæld også har brugt til at kunne følge den enkelte haj, det er, at det er så smart, de har de der pletter der. Så hvis man har fået taget et ordentligt ID-foto af siden, så er der sådan nogle databaser, hvor man kan gå ind og ligesom genkende hajerne, også hvis de er flyttet på sig, hvis det giver mening. Så har vi et spørgsmål her om en anden haj fra Asker, der er måske lidt tættere på Danmark. Har du dykket med grønlandshajer, eller ved du, hvorfor de lever så enormt længe, grønlandshajer altså? Nej, jeg har desværre ikke dykket med dem. Jeg tror gerne, jeg ville. Jeg bilder mig ind, jeg ikke er så bange for hajer. Altså jeg har, der hvor vi var nede med de her valhajer, der var der en gang, hvor jeg hoppede i, hvor der kom en stor haj. Måske var det en tyrehaj eller andet. Og kom hen og kiggede på mig, og jeg kiggede bare på den. Og det eneste, jeg tænkte på, var at få taget et godt billede. Og så fik jeg råbt op til de andre, der er så en anden stor haj. Og så havde jeg det hele for mig selv en halv time. Der var ikke andre, der ville i vandet, så det var meget fedt. Nej, men grønlandshajen, den ved jeg, man kan dykke med den over i St. Lawrence Golfen over i Canada. Der er der et område, hvor de er helt inde på sådan noget 15-20 meters dybde. Og det er der en gruppe, der har gjort det igennem en årrække. De har oplevet nogle få gange, hvor de er blevet mega bange og bare lynhurtigt skulle op. Fordi de ligesom kunne fornemme på dens adfærd, at den havde ondt i sinde. Så jeg tror ikke, altså det er formentlig ikke helt ufarligt at dykke med grønlandshajer. Hvorfor de bliver så gamle? Det er tydeligt jo, at de har sådan en strategi, lidt eller valhajen i øvrigt, ikke? At de, altså, eller et gammelt egetræ eller andet, ikke? De får mega få unger, og de er mega gamle, når de får dem. Til gengæld, så bliver de bare gamle, så det er sådan en, der er en stor biomasse af gamle individer. Man kan sige, med grønlandshajen, der kan man sige, der spiller det lidt, om det spiller ind det der med at leve koldt, det kan jo nogle gange godt have noget at gøre med, at man bliver gammel også. Nu er jeg ikke sådan super ekspert lige sådan noget, men der kan være sådan nogle processer, der gør, at det er smartere. Altså man ser nogle gange, at nogle arter lever længere under køligere forhold. Alene det, at man, også det, at man kønsmodnes sent, er jo også med til, at man bliver gammel. Sådan. Ja, det skal jeg ikke kloge mig meget mere på, det er der sikkert nogen, der ved mere om. Jeg synes, det var et fint svar. Er der nogen, der har flere spørgsmål? Det er nu. Der er en her, faktisk. Julie spørger,
Har du et ønskested i forhold til at udforske nye fiskearter og eller eDNA? Ja, hvis jeg lige skulle slynge et ud nu, så piner det mig faktisk lidt, at jeg aldrig har været på Galapagos. Og der er jo også, der er nogle af de nordlige øer ved Galapagos, som har nogle, der er et kendt sådan gydeområde, eller ja, kan man godt kalde det for hvalhajer også, hvor nogle af verdens største hvalhajer er set. Så det, jeg tænker, det godt kunne kombineres med alt muligt fedt deromkring. Så det håber jeg når en dag. Hvad er der mere? Der er en her, der spørger, Marius, er det muligt at dykke, se hajer her i Danmark, når man snorkler eller dykker? Han siger, at vi har omkring 15 arter af hajer i Danmark, men er det muligt at se dem? Ja, det er lidt op ad bakke, vil jeg sige. Altså det korte svar er nok nej, men altså der er jo nogle gange nogen, der er heldige. Altså det bedste, jeg tror måske den bedste chance, det er måske at tage over til Sverige. Altså der er lidt bedre over, sådan bare ved Kullen for eksempel, der kan man være heldig at finde en småplettet rødhaj, ved jeg. Det er jo ikke ret langt væk, og det er sådan tilgængeligt, og de lever ikke specielt dybt og sådan noget. Ellers, altså, jeg ved ikke, om der er nogen, der har gjort det, men det kunne være, jeg ved, der er nogen, der har filmet med sådan en ROV, hvor de har set pikhajer komme hen. Altså, jeg tænker, hvis man tog op i Kattegat, og så med sådan noget foder, altså sådan, ligesom når, hvis man skal fiske dem, så vil man også have sådan en stor sæk med fiskeaffald til at lokke dem til. Det kunne man jo godt kombinere med dykning, for eksempel. Så tror jeg faktisk, der vil være en reel chance for at se pikhajer, for eksempel. Men jeg kender ikke nogen, der lige har gjort det med dykning endnu. Snorkling, det vil være helt, altså det er ikke umuligt, men jeg kender bare ikke nogen, der har set en haj. Men altså, vi har jo også ting, der ikke bliver set. Altså nu har vi også, vi har lige fundet, at der er masser af søheste i vores farvand. Jeg kender heller aldrig nogen, der har set en søhest. Så. I Danmark, ja. Så har Helene her et spørgsmål. Ja, det bliver lige over mikrofon. Men jeg skrev jo speciale om grønlandshajen. Og i december 2020, det ved ikke, om du er bekendt med, der blev udgivet en ny artikel fra Julius Nielsen, hvor de havde fundet ud af, nu har jeg ikke lige artiklen ved mig, men jeg mener, det omkring 200-300 unger per kuld, at de havde fundet ud af, at den kunne få. Ja, ja. Og så konkluderede de jo selvfølgelig, at det nok var forklaringen på, hvorfor der stadig er så mange grønlandshajer, på trods af, at de først blev kunstmoden som 150 år. Ja, men det er rigtigt. Man kan selvfølgelig diskutere, om 200 er mange eller få. Det er selvfølgelig sådan relativt mange. Ja. Jeg ved også, altså, hvordan er det nu med hvalhajen. Der har man jo kun én, man har fundet, der var gravid. Jeg tror, det var omkring 400 unger, den havde. Hvilket jo lyder enormt meget. Men hvis man kigger på, hvor få af dem, man ligesom ser og fanger, også, det gælder jo også grønlandshajen, som er over den størrelse, hvor at de egentlig overhovedet kan være gravide, så er det lige pludselig ikke så mange igen, og det er sådan et kæmpe område og sådan noget. Så. Det er selvfølgelig rigtigt. Så ja, jeg ved ikke, jeg er altid lidt luren. Man kan sige, det er lidt et mirakel, at grønlandshajen stadigvæk er så talrig. Det hjælper selvfølgelig, at den ikke kun får én unge ad gangen, eller sådan noget. Men der er jo blevet fisket rigtig voldsomt på dem også, og det er der jo også på hvalhajerne, så. Ja, men det de jo kan, de kan jo gå dybt ned også, så vi ved aldrig rigtigt, hvor mange der lever, hvor mange der fisker rundt ned på 2 kilometer dybde. Det kan vi jo håbe på, at mange. Ja, ja, forhåbentlig. Ej, det er super spændende emne. Ja, ja. Er der flere spørgsmål til Peter nu her på faldrevet? Ellers så vil jeg sige tak for et rigtig godt foredrag, Peter. Det var rigtig dejligt at have dig med. Ja,